Mit navn er Stig Helstern. Jeg er 4. generation på Jysk Emblemfabrik, som fylder 130 år den 27. oktober. I den forbindelse har vi åbent hus herude fra kl. 15 til kl. 18, og alle er velkomne. Og vi vil vise rundt på hele virksomheden. I kommer til at se noget produktion, der kommer til at være herude, hvor mesteren byder velkommen. Og der vil også være nogle rundvisninger, blandt andet i vores museum. Og vores museum ligger lige herinde bagved. Lad os komme ind og kigge. Velkommen ind i vores museum. Vi har prøver og emblemer og en hel masse ting tilbage til 1886. Nogle af de ældste medaljer, vi har, de er fra 1888. Som I kan se, så er vi grundlagt den 23. oktober 1886. Og når vi holder jubilæum den 27. oktober, så er det fordi, det passer bedre ind i vores program. Her sidder vi ved et rigtig gammelt guldsmedbord. Det købte min oldefar brugte i 1886, så det har mange år på banen. Typisk havde man 3 guldsmeder og 2 lærlinge, så man havde en oplæring, og man kunne dele hinandens værktøj. Man havde også værktøjskasserne hernede, og så sad man simpelthen og løjede og lavede sit guld- og sølvsmed arbejde ved det her bord fra morgen til aften.